Hej og velkommen til den her lille video, som handler om at trække vejret godt igennem. Måske har du lige læst det, jeg har skrevet lidt om, at når vi sørger for at få trukket vejret godt igennem, så får vi faktisk mere energi. Vi får også mere ro på hele vores nervesystem, og vi får en god balance imellem at være til stede i kroppen og kunne tænke klart. Der er rigtig mange ting i vores hverdag og liv, der kræver, at vi skal tænke meget, og vi skal være hurtige. Når man trækker vejret dybt igennem, sådan som jeg lige gjorde en lille smule der, I kan lige gå med mig, så er man simpelthen nødt til lige at sætte tempoet lidt ned. Så det kan være en måde at hjælpe sig selv til lige at sætte tempoet ned, have god forbindelse til kroppen og få ro på nervesystemet. Vi skal jo ikke tænke over at trække vejret. Det gør vi heldigvis helt automatisk. Men for de fleste af os, så skal vi have en opmærksomhed ind i det her med at få trukket vejret godt igennem. Vi gør det ikke bare af os selv. Så en lille reminder. Træk vejret. Få mere energi. Få mere ro. Få mere balance mellem kroppen og sindet. Rigtig god fornøjelse derude. Og have en god dag.